Her har vi så den midterste indgang til Spørrings nye hundeskov. Meget flot port, som Aarhus Kommune har lavet til os, og med skilte om, hvordan man opfører sig i naturen og kort over området. Nu går vi ind, og der er et dejligt stisystem, så det er rigtig fint. Det vi mangler, det er et læskur halvtag her. Ved de to pæle skal forkanten af skuret være, og så skal det ligge herinde i lidt lag af træerne med en pragtfuld udsigt ud over vores folkeskov og søen, og derovre på den anden side af søen vil vi kunne se nogle kreaturer gå og græsse her til sommer.